Det er blevet tid til en gyser. Et af de allervigtigste begreber i det her kursus, vel faktisk det allervigtigste begreb, det er begrebet om genkendelighed. Og der er en del studerende, som på et eller andet tidspunkt i deres liv præsterer følgende definition. Definition af genkendelighed. At et sprog, L, er genkendeligt, hvis der findes en Turing-maskine. Jamen, det ser da meget flot og lækkert ud, gør det ikke? Nej, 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 fordi problemet med det her, det er, at det fortæller jo ikke noget om, hvad det her sprog L har med den der Turing-maskine at gøre. Lad os lige prøve at se den rigtige definition. Et sprog L, det er genkendeligt, hvis der findes en Turing-maskine M, således at L er M, sproget genkendt af M, det faktisk er L. Nu har vi sammenhængen mellem de her, det kommer her. Prøv, hvis I nu synes, det her det er noget underligt på 19 grunderi, prøv at tænke på den her definition. En mand er gift. Hvis der findes en kvinde. Det kunne jo godt være en definition af, hvad det vil sige at være en gift mand. En mand er gift, hvis der findes en kvinde. Jamen, så kan jeg påstå, at alle mænd er gift, fordi selvfølgelig findes der en kvinde, der er der for eksempel dronning Margrethe. Så alle mænd er gift, for der findes en kvinde. Problemet med det der bud på en definition af en gift mand er selvfølgelig, at den siger ikke noget om, hvad manden og kvinden har med hinanden at gøre. Der er også en del studerende, som på et eller andet tidspunkt i deres liv præsenterer følgende definition af afgørbarhed. De siger, at et sprog L er afgørbart, hvis der findes en Turing-maskine, som altid standser. Men igen, der er problemet. Igen, der er ikke nogen sammenhæng mellem L og den der Turing-maskine. Og der findes en Turing-maskine, som altid standser. Det er Turing-maskinen, der standser med det samme, uanset hvad for et input man giver den. Så hvis vi troede på den her definition, så ville alle sprog være afgørbare. Det her, det er ikke godt. Så forstyr på de definitioner. Det er ikke ligegyldigt, hvad der står. En anden hyppig misforståelse, det er den her med accept og afvisning og uendelig lykke. Der er forbløffende mange studerende, som på et eller andet tidspunkt i deres liv tror, at følgende gælder. Det her, det er studerendes. Yndlingsresultat. Jeg ved ikke, om det er et resultat, men det er en Turing-maskine. Vel, altid. Enten afvis eller acceptere sit input. Og det der, det er også forkert. Det er meget let at finde en Turing-maskine, der er på nogle inputs, kan gå i uendelig lykke. Så det gælder simpelthen ikke, at Turing-maskinen altid enten afviser eller accepterer. Man kan ikke sige, hov, Turing-maskinen, den accepterer ikke, jamen så afviser den. Nej, den kan gå i uendelig lykke. Og grunden til det er sådan, at Turing-maskiner også kan gå i lykke. Turing-maskiner, det er en generel model af algoritmer.
Alt hvad algoritmer skal kunne, det skal Turing-maskiner også kunne, og algoritmer går en gang imellem i uendelig lykke. Så er der endelig til sidst noget, som jeg vil kalde historieforfalskning. Der er også vældig mange, der tror på et tidspunkt, at en Turing-maskine, det er en let pyntet DFA. Det er bare sådan en endelig automat med sådan lidt sjove ting på. Det passer heller ikke. Turing-maskiner er, det har jeg lige sagt, jeg siger det gerne igen, en Turing-maskine er en generel algoritmemodel. Og faktisk, så viser dagens forelæsning, at Turing-maskiner, de kan genkende sprog, som ingen DFA, eller for den sags skyld, push-down-automat, kan genkende. Så de kan genkende sprog, der hverken er regulær eller kontekstfri. Faktisk er det ikke svært at vise, at en DFA, det er en Turing-maskine, der altid bevæger hovedet mod højre, og kun bevæger hovedet mod højre. Og Turing-maskiner kan jo mere end det. Og faktisk så er der også noget andet. Det er, at historieforfalskningen, den er historieforfalskning, fordi at Turing-maskiner, de dukkede faktisk op i 1930'erne. Det var Turing, der fandt på dem jo. Og det var faktisk først i 1950'erne, at først de endelige automater, og derefter push-down-automaterne dukkede op. Det var Turing, der fandt på Turing-maskinerne, som sagt. Det er faget skyldes Rabin og Scott. Og push-down-automater skyldes blandt andet Chomsky og Schützenberger. Så alene derfor er det ikke tilfældet, at en Turing-maskine er en DMA med pynt. En DFA er måske om noget en kastreret Turing-maskine. Og push-down-automater måske en lidt mindre kastreret Turing-maskine. Så pas på med ikke at falde i automatfælden. Turing-maskiner er meget stærke. Dette var slut på dagens gyser.